Ja, hi, Lene. Ja, du spurgte, du laver, skrev også et hjert ind på Facebook, så nu vil jeg svare. Altså, jeg synes, du er rigtig meget sød. Og din personlighed, den jeg kan godt lide din personlighed, og synes jeg også, den, ja. Så, ja, du er meget pæn, synes jeg i hvert fald. Det er nok også andre synes. Og ja, jeg synes bare, at du er pæn og har en god personlighed og er rigtig sød og ja. Og så kan jeg rigtig godt lide dig.